toilettet for at lægge make-up. En masse brun creme, men hun glemmer sin krop. For om lidt skal hun i byen for at gå amok. Så hun husker sin BH, der er fyldt med push-up. Hun vil besøge en veninde fra hendes folkeskole, så hun cykler derhen i en alt for kort kjole. Og folkene på cykelstien, de kigger på hende, men hun er lige glad, for hun kan lide at vise skin. Hun er med på den værste, selvom hun har en kæreste. Hun vil danse med drenge og bruge deres penge. Og når man rører ved hendes fjes, får man snask på sin finger. Men hun er altid frisk på noget dragt, når man ringer.